hilsen fra mig til dig, fordi du ønskede mig tillykke på min fødselsdag. Melodien her minder mig om, da vi var børn. Glade, trygge, tilfredse, og det håber jeg også var tilfældet for dig. Jeg vil forære dig denne gave, fordi jeg selv er taknemmelig over at have haft endnu en fødselsdag. Normalt får man jo gaver på sin fødselsdag, og det gjorde jeg også. Men jeg vil også give dig en gave, fordi du ønskede mig tillykke. Og gaven er, at jeg nu vil give dig lidt fred og ro. Sæt dig godt til rette. Find en god stol. Luk øjnene, og jeg vil nu give dig fred og ro til at finde tilbage til den gang, hvor alting var roligt og trygt, rart. Måske skal du helt tilbage, til du blev født. Måske får musikken og mine ord dig til at tænke på tidligere tider i din barndom, hvor du løb og legede med andre børn, eller sad på skødet af en voksen og hørte en god historie. Jeg vil nu bede dig om at trække vejret helt ned i maven, dybt ned i maven, og puste ud. Lyt til musikken. Træk vejret, og gå endnu dybere ind i dig selv, mens du lytter til melodien. Lad nu dine tanker, mens du glider dybere og mere afslappet ind i dig selv. Lad nu dine tanker gå tilbage til barndommens gode erindringer. Måske dukker der tanker op om mindre gode erindringer, men lad dem forsvinde. Lad kun de tanker, som får smilet frem. Lad kun de tanker dukke op. Følge dig med glæde og ro. Alle har vi en historie. Nogen en mindre god historie, og andre har levet livet på lykkens glade vej. Måske tænker du af og til, at din barndom var svær, men du skal vide, at den har gjort dig til det, du er i dag. Og derfor kan du med hver fødselsdag, du fejrer, glæde dig over, at du er den, du er. Du kan takke dine forældre for det, de gav dig, både det gode og det mindre gode. Giv dig selv lov til at være nøjagtig, som du er i dag. Hver fødselsdag minder os om, at vi skal forandre os, forbedre os, vokse os bedre. For hver fødselsdag vi har, er vi forpligtet til at gøre det godt. Lad tankerne give dig fred og ro. Tænk tanken, at du løber og leger på en solbeskinnet eng. Måske står der køer og græsser. Solen skinner, blomsterne, sommerfugle. Du føler dig fri, fri til at være dig. Lad tankerne gå rundt til alle gode oplevelser, du har haft. Og lad alle disse oplevelser være en del af dig. Lad de gode oplevelser være den bedste og stærkeste del af dig. Så du frit kan udvikle dig og gå en ny fødselsdag i møde. Jeg beder dig om at lade det gode fylde i dig. I taknemmelighed over, at du ønskede mig tillykke, vil jeg give dig denne gave, fred i sindet, ro i kroppen og held og lykke. Du gør det godt. Når du har fyldt dig med denne varme, gode energi, kan du trække vejret. Kom tilbage til rummet, vågen og frisk, fyldt med energi. Jeg lader musikken løbe lidt endnu,
mens du ser dig selv i de bedst tænkelige situationer. Her og nu er du parat til at komme tilbage. En og to og tre. Du er vågen og frisk. 4 og 5. Når du er parat, slår du øjnene op.